Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Ja, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Chris, prøv lige at høre. Klokken er 1:30 om natten. Jeg ligger og sover, altså. Ja, Hvorfor ringer du nu? chef. Jeg kom til at tænke på, hvordan I egentlig går og har det hjemme hos jer. Chris, vi har det fint, så... Ja, men chef, der er også noget andet, Ja. jeg har tænkt på. Ja, Chris, hvad er det? Det er fordi, jeg tænkte på, om der kunne blive tale om en lille bitte lønforhøjelse til mig, Chris. Nej, Chris, det Tænk kan jeg på ikke. det, Chris, chef. Jamen, Chris, det kan jeg ikke. Det kan jeg godt sige allerede nu. Altså, det kan da ikke... Chef, prøv at høre her, chef. Ja. Jeg har bagt noget kage til jer. Hjemme på Konkylevej, så kunne jeg komme hjem med det til dig. Nej, Chris, altså, det skal du ikke. Prøv lige at høre det. Jo, chef. Så kunne jeg komme, og så kunne jeg gøre det rart for jer. Nej. Så kunne du være sød, chef. Så kunne du sige, ved du hvad, Chris, du har fortjent at få noget mere løn. Chris, jeg kan ikke give dig mere løn. Det kan jeg bare ikke, altså. Chef, Ja, prøv lige at høre en gang. Jeg skulle lige høre rigtig godt efter, ikke? ja, Her i weekenden også. ja. Så kom jeg til at... Nej, chef, det dur jo ikke, chef, fordi det jeg bare har brug for, det er pengene, chef. Ja, Jeg har bare brug for, at du lige kunne give mig bare en lille hånd, chef. det kan jeg ikke. Mod Chris. Chris, han er nede lige for tiden, chef. Måske kunne du bare række lidt ud og så sige Chris. Eller sige Chris, og så få Chris på banen igen. Så lover jeg selv, jeg gør dig alt det godt, du kan lide. Men Chris, jeg er ked af det, men jeg kan ikke give dig... Chef! Ja. Undskyld, jeg afbrød dig, chef. Nej, det... Det må du undskylde, men... Hvad vil du sige? Det er bare meget vigtigt for mig, det her, chef. Ja, Fordi... Nej, chef. Chef! ja. Prøv at høre her, ved du hvad? Jeg var oppe ved min læge i går, og så ved du hvad så han sagde? Nej, Så sagde han, at jeg snart skal dø, chef. Chris, det passer ikke. Så Det jeg kan har høre, nødt du til at lyver. jeg har nødt til at investere i special lægeudstyr og sengeudstyr, sådan at jeg kan leve et ordentligt liv de sidste dage. Chris, det passer jo ikke. Så det kunne være så rart, chef, hvis du kunne søde mit liv lidt her den sidste stund. Bare en lille smule Nej, penge. Chris, prøv at høre. Hvis ikke du er tilfreds med din løn, så er du fyret, ikke også? Så du kommer på arbejde i morgen. Ja, chef, jeg kommer i morgen, så det er klokken 8, så er det Christer. Ja. Undskyld forstyrrelsen. Ja. Hej. Chris og Chokoladefabrikken.